også lige at tage hensyn til alle de rare mennesker, der nu nok ikke har det så super godt efter happy hour, som forresten går fra 9 til 10. Der er nok nogle mennesker, der skal derud og lige 2 fingre i halsen, så vi vil ikke se noget frække sager. Okay? Ja, det tror jeg sgu var det hele, ikke? Hvad fanden laver du, mand? Hvad skal du ikke lave? Det er bunderøvstema, for helvede!